Funky Dilemma Barbie. Del 4. David, jeg elsker dig. Ved du hvad, Barbie? Jeg mener, Amelia. Det var fordi min mor hedder Barbie. Og synes du, jeg ligner din mor? Nej, selvfølgelig ikke. Hvorfor kalder du så meget for Barbie? Det er fordi hun Jeg har... blev fornærmet. Hun har jo hunset rundt med mig hele dagen, Snuller. Snuller? Det har du aldrig kaldt mig før. Men det er fordi, det er noget helt specielt. Jeg går altså lige ud og tager den, ikke også? Er det døren eller telefonen? Det er døren. Okay. Hej Mia, hvad laver du? Hej Gisella. Jeg er på computeren. Jeg synes, jeg hører en dreng. Det er min fætter, han er på besøg. Er det ikke også rigtigt, Jeff? Er du ikke også på besøg? Jo! Han er kun 2 år. Han sidder og spiller Counter-Strike med mig. Okay. Farvel. Counter-Strike. Ring, ring. Ja. Det tror jeg, jeg skal fandme ikke spille Counter-Strike, din lille so. Kan du lære det? Det var bare Giselle. Nu kan vi endelig være alene. Og hvor snøvligt, som jeg drømte om i hele mit liv. Jeg fik altså lige hurtigt. Der var lige hurtigt en, der skrev til mig på med sand. Hun har nye billetter til nye Britney Spears. Se! Hun har Britney Spears billetter. Fedt nok. Men hun har desværre kun 2. Du kan ikke komme med. Rolig, det er en pige-ting. Britney Spears. Wendy baby, one more Ja. time. Jamen, jeg kan bedre lide at se dig. I stedet for en... Jamen, Ja. En mor. Jeg kan jo holde sengen. Hvad laver du, Side? Ikke noget. Mor, kom dog ind på værelset. Du er egentlig ret tændt forhold til mig. Prøv at se mig. Se mig. Denne scene er ikke lige nu for børn, så derfor sender vi et afsnit med 2 piger. Hej. Tilbage. Men jeg må hellere ud, så jeg skal bare se, hvad du lavede. Ja. Hej. Og du må ikke snakke med Gisella. Tro mig, har jeg heller ikke lyst til. Nå, hej. Okay, den der fisse var for stor. Men din var bedre. Hvad? Siger du, min mors fisse ikke er god? Jeg siger, at deres fisse er stor. Jeg siger ikke, at den er dårlig. Men... Søde. Nej, jeg har mistet tålmodigheden. Der er vist en sur dame.